Vasser Tillers, 0168 fra Dead Nullermand, og velkommen til en helt ny serie inde på, på min YouTube-kanal. Jeg har heldigvis formået at faktisk kunne genopleve min PS1. Det er rigtigt, jeg har en PlayStation 1, en slim version. Hvis der jeg lige kan bøje lidt ned. Nej, den kan I så desværre ikke se. Det beklager jeg. Skal lige stå den rigtigt. Jeg tror, den stiller nogen der. Men jeg har lige hurtigt testet, om den virker, og det gør den. Så har jeg prøvet et helt nyt spil, som jeg aldrig rigtig har prøvet, som jeg købte det på Kravmarked for en 5'er af. Så ud til, at det virker okay. Det er Parappa the Rapper. Jeg ved ikke, om I kender spillet, men PewDiePie for eksempel, han har spillet det før. Og man kan se, at den er helt original. Og den er endda på dansk. Så prøver jeg lige at åbne gassen op. Der er en manual, og så er der disken. Så nu vil jeg prøve at sætte disken i, og så må vi se, så om skidtet det virker. Okay, nu er disken i. Alt lys er slukket. Nu skal vi se, om den virker. Er jeg klar til nostalgi? Jeg har ikke set det der i næsten 27 år eller sådan noget efterhånden. Jeg beklager lidt, at PS-logoet det ser helt guligt ud. Jeg ved ikke hvorfor. Som sagt, jeg har aldrig nogensinde selv spillet spillet før, så jeg aner ikke, hvad jeg bliver udsat for lige om lidt. Yeah! On. Ej, fint. Exit. Som sagt, jeg aner ikke, hvad jeg gør. Forhåbentlig gør jeg noget godt. Så det er altid noget at prøve noget helt nyt. Jeg kan høre det regne udenfor, og det er min PlayStation 1, der kører. Man kan sikkert høre lidt i baggrunden. Nå, så kom der noget. Jeg kan høre. Det er et 2D-spil på en 3D-platform, er det bare mig. Jet Baby was really awesome. Oh yeah. He can probably beat Superman. Shut up. Shut up. He sure is my hero. Så hvad er aldersgrænsen lige på det her spil? Den er på... For tre år og op efter. Så siger man shut up. A junior chunky burger, curly fries, and a large chocolate frosty, please. A chunky garden salad, ginger soda, and a lemon pie. Well, here I am, with the girl of my dreams, Sunny Bunny. Boy, she sure is beautiful today. Yeah, still a better love story than Twilight. Really? Here it is. Yeah, du bader, men så får du det. Okay, jeg kan godt se billedet, det står rimelig lavt, så øjeblik, jeg skruer lige op på lyset. Sådan, jeg håber det blev bedre. Jeg kan se det flimrer lidt nu. Sorry. Så starter vi. Moment, tror jeg der stod.
Because Joe Chin is here. Hey, it's Joe. I have traveled the seven seas. I have crossed every mountain known to man. And I know that the mighty powers that I have are enough for jerks like you. I shall put on my magic gloves of glory and shall take you on a cruise to destroy all of you. Now, let me tell you this one incident at this coffee shop where they were at 4 years ago. Okay, did you write the page to them? Bye now. Bye. Wow. I need to become a hero, too. How could I possibly do that? Yeah, I know. I gotta believe. Skal du tro på det? Nøj. Welcome to the Fruits Dojo. I trust that you are here to redeem yourself. And to acquire skills that are necessary for your goals. Are you ready, young one? I shall give you my best. Ja, jeg er så ikke en ung en. Jeg er et åbent menneske. Challenge in my right. Okay. Jeg kan godt se, det bliver en rimelig lang video, hvis vi skal igennem bare noget af det. Okay, listening. Hvor I fandme styrer jer? What the fuck? Seriøst, trykker jeg ikke på de rigtige tidspunkter? Ja, okay. Men okay, det er et nyt spil. Jeg behøver ikke rage endnu. Det er også på en PlayStation 2 controller der er på. Så jeg ved ikke om det er derfor. Jeg gør det sgu ikke for tidligt. Hold da kæft, mand. Okay, nu går det okay, tror jeg. Du gør det ikke.
Here we go now, kick punch block. Kick punch block. Chop kick block. Chop kick block. Ej, for helvede. Det tager seriøst livet af mig, det her. Åh, jeg har svedet fingre. Saber skulle gerne. Push. Hvad skal jeg kalde mig for? Jeg kalder mig for Nulla. Jeg har så ikke gameplay mere, men så fandme heller ikke mere. Åh, jeg er i svede fingre af det her. So what do you guys want to do? Let's go down to the beach. Okay, sounds cool. Don't we need a car to get anywhere? Yeah, and a license too. Whoa, check that out. That's the new Super Stretch Limo 900. Maximum speed is tuned up to 463,221. And flying panther seats too.
Hi. How do you like my new car, guys? Man, it's fat. The color is awesome, too. Not only that, it's a convertible. And it is capable of leaping tall buildings in a single bound. Would you girls like to go to the beach with me? Sure. Only if all of us can go. Of course, of course. Come on, girls, sit up front with me. You guys can sit in the back. Yo, mudafuka. Everybody, hold on. So mean to me. Okay, that's why I got one hash. I can take Sunny anywhere. How can I do that? Here, I know. I gotta believe. That's a little hard seat. You drive you. You wanna learn how to drive, huh? It's harder than you think it is. If you think you can handle it, try it. Det lyder lidt som en Dale. Er det bare mig? PewDiePie, du burde se, hvor hårdt han havde, dengang han skulle prøve det her. Step on the gas, now turn to the left.
Nej. Jeg er bedre end PewDiePie. Men det tror jeg, at hans venner bliver rimelig sur over at høre. Nå, shit happens. YOLO. Ja, Tjellas, jeg tror, jeg gemmer herfra, og så ses vi nok til næste afsnit, hvis der er, jeg ikke bliver slået ihjel næste gang. Catch you later, guys.